Stem på Radikale. Stem på en bæredygtig fremtid. Vi går ind for et bedre miljø. Vi går ind for mindre forurening. Vi vil hæve skatten på forurening, men sænke den for arbejde. Vi ønsker en lysere fremtid for de næste par generationer. Vi ønsker ikke, at vores børn, børnebørn og oldebørn skal leve i et beskidt Danmark. Hvis CO2-udslippet bliver ved med at stige og generelt være, som det er i dag, vil vores kommende generationer tage konsekvenserne af vores handlinger. Tag initiativ i dag, så får vi det bedre i morgen. Vi ønsker det ikke kun godt for os, men for alle i landet. Vi ønsker sundhed for alle. Afskaf private sygehuse, så folk ikke kan springe over i køen. Vi ønsker en form for sundhedscenter rundt omkring i Danmark. Topskatten skal hæves. Vi ønsker ikke, at de lavest stillede i Danmark skal betale lige så meget som de højt stillede. I dag betaler cirka over 500.000 danskere topskat. Dette er ikke fair. Vi mener kun, at de, der er højt stillede, der skal betale topskatten. Vi mener, at du skal støtte samfundet så godt du kan, men at det ikke skal gå ud over din hverdag. At du stadig ikke skal have penge til hverdagen. Og derfor burde de højt stillede betale så meget som de kan, men stadig have penge til over til materielle goder. Om få år vil der mangle arbejdskraft, fordi vores generation er mindre end den nuværende arbejdssiddende generation. Vi tror også på udlændinge. Vi er stolte af, at i Danmark er så godt et samfund, at udlændinge vil lade sig integrere i vores land. Vi er taknemmelige for, at udlændinge med arbejdskraft kommer og globaliserer sig i vores Danmark. Vi er stolte af at sige, at vi er et land, der accepterer andre med anden etnisk baggrund. Alligevel vil vi ønske, at reglerne ikke var så stramme. Da regeringen lige er kommet med et udspil og et angreb på udlændinge. De mener, at der skal være et meget stramt pointsystem. Vi i de radikale Venstre synes ikke, at dette er fair. Vi synes, at det er nogle grundlæggende værdier, der bliver krænket. Vi ønsker ikke, at der skal stemples, bare fordi de ikke har en høj uddannelse og ikke har så mange penge, som andre har i landet. Vi synes, at alle, der kan støtte samfundet, er velkomne i Danmark.